Her er, som man kan se, et billede af nogen, der kører i stak, hvor jeg er ude og hjælpe med at køre fra. Man kører i stakken for at trykke luften ud, og for at det ikke rådner, og bagefter det lægger man plastik på, og så dør alle de bakterier, som man skal bruge, som skal bruge meget ilt for at overleve. Så det er kun dem, der kræver lidt luft, der overlever. Så nogle af mælkesyrebakterierne begynder gæring sammen med afgrødens sukkerstoffer, og får pH-værdien til at falde. Og hvis der ikke er sukker nok, så vil der komme smørsyrebakterier, som der ødelægger foder og vil give mælken en dårlig smag. Og når pH-værdien kommer ned under 2,5, stopper de fleste mælkesyrebakterier med gæring, fordi det bliver for surt. Så derfor er det kun den sureste form for mælkesyrebakterierne, der kan overleve. Og når pH-værdien kommer ned under 3,5, så stopper hele gæringen, og så er ensilagen klar. Og så kan man se kur en dårlig ensilage ved at lugte til den. Hvis den lugter frisk, er den god, men hvis den lugter lidt træls og er varm, er det en dårlig ensilage, man har. Ja, det er så majs.